Hi. Are you ready to learn a wonderful star? It's so easy. You're working with the comb and it's beautiful. Just one point, so it's for beginners. Seid ihr bereit, eine wunderschöne Stern zu lernen? Es ist sehr einfach zu machen. Es hat nur einen Punkt. So, das ist auch für Anfänger. Wir verwenden Kamm. Hej, er klar til at lære en rigtig skøn stjerne? Den er så nem. I kan lave i mange størrelser. I bruger kamp. Hvor mange prikker har den? Den har én prik. Rigtig nem. Jeg synes simpelthen, I skal gå i gang med den. Den er så sjov. Ha' det sjovt med det. Hej hej. Hello, hello. I'm going to show you how you can make galaxy stars here. You use the comb. And we will work over four teeth here. Put in the strips. And so, ich will euch gerne zeigen, wie wir Galaxy Stars machen. Vier Zähne hier, das ist eine einfache Stern. Es ist richtig gut für Anfänger. So. Eine Runde. Jeg vil jo gerne vise jer her, hvordan vi laver galaksestjernen. Det er en rigtig fin stjerne at starte med at lave. Man skal kun bruge en lille bitte smule lim. You should only use a little bit of glue here and put it here, right in the middle. Oops. Altså nur ein bisschen Kleber verwenden und genau da. So. Und auch mal hier. Diese letzte kann nicht ganzen Weg rundherum gehen. This last one can't come the whole way around. So we simply cut it off here. Now. Den kan ikke nå rundt den ekstra gang, så vi klipper simpelthen af her. Nu holder jeg lige her. So, one important thing, when you've made one part, then finish it right away, because if you wait, the glue will harden. Also, eine wichtige Sache, wenn ihr einen Teil gemacht habt, dann machen wir das sofort fertig, weil sonst wird der Kleber hart. Det er en vigtig ting, at vi lige laver hele delen færdig, når vi har... Når vi har lavet en del, fordi ellers så kan limen blive hård, hvis man venter for længe, og så bliver det svært at arbejde med. Now, look here at my fingers. See off mine fingre. Se lige på fingrene her. Ich mache eine Vogelfarbe. Und dann kann das die Spitzen greifen. I take care that all the points goes into each other. And here, you just press. Press richtig hier. Richtig gut drücken. I presser bare til her. Bare smadre det godt sammen, fordi så får vi en rigtig flot skarp stjerne. And now back again. And also here. You just press it. Richtig gut drücken. So, jetzt haben wir eine Sternspitz. Und das, was wichtig ist, wenn wir hier reingeht, ist, dass die übereinander kommen. Hier. So, dass es nicht schief wird. So. So macht man denn 8 Stück. And like this you made 8. Und so laver I 8 af dem her. Und som I kan se, så er vinklerne jo lidt forskellige. Og det er altså godt igen også her at lave den helt færdig. Actually, you could, if you make this bit flatter, you can make a star with 6 points as well. But I think it's more beautiful with 8. So you press a little here. Altså man kan også stjernen med 6 eller 10 machen. Now,
You see here, we'll try to put it on our board. Here. I must take care that it doesn't shine too much. So, now we use pins. And we'll put it here. If you got, if you've bought the kit, you have a little board here. And you cut that out and put it on cardboard and put over some foil. It could be this bag. Hvis I har købt kittet, så er det den her, I kan klippe ud og sætte på noget pap. Og så lige lægge noget plastik over. Hvis I har et blåt board, så bruger I selvfølgelig bare det. Falls ihr nicht ein blaues Board habt, könnt ihr diese kleine ausschneiden und auf Wellpappe setzen und den Plastik drüber. Ihr könnt zum Beispiel diese Tüte verwenden dafür. Hier habe ich das Board und das ist einfach das zu benutzen. Oft setze ich schon eine kleine Nadel da und dann kommt ein Kleber hier rauf, nicht zu viel. Und dann setze ich die hier. Wenn ich 8 habe, dann verwende ich die grüne Linien. Und dann eine hier. Und hier. Und dann klebt man zusätzlich. Und hier ist die nächste grüne Linie. So kriegt man einen schönen Stern. I'll follow the green lines. And it's also green when it's both yellow and green. So you go on like this and you get a beautiful star. Og simpelthen så fortsætter I simpelthen bare, og så bygger man sig en skøn stjerne. Sådan. Det kører simpelthen bare så fint. Men husk det der med at lave en stjerne færdig, i stedet for at have en masse moduler liggende. Det holder ikke for godt. Fordi det simpelthen bliver lidt hårdt at arbejde med. Det er en rigtig dejlig, fin stjerne at lave. Jeg håber, I får lavet nogle flotte nogen, enten til grene eller til juletræet. Jeg håber, at I er viele schöne Sternen. Machen, was habe ich hier gemacht? Das ist nicht so gut. Den, das ist ja eine schöne kleine Mitbringsel. Und auch hier. So, man könnte denn denken, dann können wir auch große Sterne machen. Aber das hier ist ungefähr die Größe, das klappt. Sonst wird es ein bisschen schief. Man kann größer machen, aber das wird oft nicht so schön. You might think, I can make large stars as well and out of longer strips, but this is about the size. You can see it's quite elastic. Man kan godt forestille sig, at man kunne lave 1, 2, 3, 4, 5, 6. At man kunne lave store stjerner også. Men det er faktisk ikke så fantastisk at gøre det, fordi de bliver lidt skæve, synes jeg. Synes ikke rigtigt, de bliver pæne nok. Og det er jo så fordi den er ret elastisk. Men man kan sagtens lave mindre stjerner. Og de bliver søde, og I kan også lave flere andre størrelser. I følger sådan set bare taktikken. Og I kan også skifte farver og alt muligt. Nu skal jeg sørge for, at den her lige kommer helt ned. Så man skal passe på, at knækkene kommer til at passe sammen. Og det er da lykkedes meget godt for mig. Det kan jeg da godt være tilfreds med. I'm quite satisfied with this star. So, now just have to dry. And I have a beautiful star for my Christmas tree. Have a lot of fun with this. You can make this star in many colors
And we made it easy for you. You can get it in silver, red, gold and white. Super. And if you've got strips, you can surely just buy the board. Here, if you already has a lot of strips, use that. You can surely make it in other colors as well. That's it. I think that's all you need. You need pins as well. And glue, surely. But that's it. Also, wir haben diese unterschiedlichen Sets gemacht für euch. In Silber, Rot, Gold und Weiß. Ja. Und es gibt auch ein Board. Ihr könnt auch Streifen verwenden, das ihr selber habt. Man kann Mix machen. Leg los. Ihr könnt simpelthen bruge die her Set. Vi har sølv, og vi har rød. Og guld og hvid. Og et board, hvis I hellere vil det. Hvis I allerede har strimler og kamp, så er det jo det nemmeste. Så bare gå i gang. Ej, vi snakker faktisk også om, det kunne måske være sjovt med lidt glimmer på. Men det kan I bare prøve af. Bare kom i gang med det. Hej.